Best for Søjl, jordborne sygdomme, praktisk information. Hej, jeg hedder Miguel, og jeg er plantepatolog, hvilket betyder, at jeg undersøger plantesygdomme. I denne Best for Søjl-video finder du forklaringer på, hvad jordborne sygdomme er, hvordan de opdages, og hvorfor de er vigtige. Jordborende sygdomme er forårsaget af organismer, der lever i jorden og som inficerer rødder, jordstengler og rådhalsende på planterne. Jorden bebos af mange forskellige meget små levende organismer. De fleste af dem er involveret i nedbrydningen af organisk stof, bidrager til omdannelsen af organiske rester til næringsstoffer og organisk materiale, der er nødvendig som næring til planter og for at bevare jordens sundhed. Næsten alle disse organismer er nyttige for planterne, og kun et lille antal af dem kan forstyrre de normale funktioner hos planterne og derved forårsage sygdomme. Mikroorganismerne, som forårsager disse sygdomme, kaldes jordborne plantepatogener, og sygdommene kaldes jordborne sygdomme, da organismerne, som forårsager sygdommene, bruger hele eller dele af deres livscyklus i jorden. Der er som regel en del generelle symptomer forbundet med jordbornes sygdomme. Mange af symptomerne opstår først på rødderne og den nederste af stænglen, da disse plantedele er i direkte kontakt med jorden. Nematoder er årsag til lesioner eller misdannelser på rødderne, svampeforsager nekroser, bladrød eller dødt væv. Nogle patogener har en direkte effekt på kvaliteten af de høstede plantedele, f.eks. i gulderødder. I andre tilfælde koloniserer svampene sylemvævet, efter at det er trængt gennem rødderne, hvilket reducerer optagelsen af vand og næringsstoffer. Som konsekvens af dette gulner planterne, eller der kommer visne symptomer på et senere tidspunkt. Varme og tørre forhold forstærker udviklingen af sygdomssymptomerne. Symptomerne kan forveksles med mangel på vanding. Derfor er det vigtigt at stille den rigtige diagnose, hvis et patogen er ansvarlig for symptomerne. En diagnose gør det muligt at lave en effektiv håndtering af jorden fremadrettet. Et problem ved genkendelse af jordbårne sygdomme er at i de tidlige stadier af sygdomsudviklingen viser symptomerne sig ikke på de overjordiske dele af planten, såsom blade eller stængler. Et problem ved genkendelse af jordborgende sygdomme er, at i de tidlige stadier af sygdomsudviklingen viser symptomerne sig ikke på de overjordiske dele af planten, såsom blade eller stængler. Dette kan forekomme ved et lavt sygdomstryk. Og alligevel, endda uden klare synlige symptomer, kan væksten af afgrøden være begrænset og udbyttet reduceret. I modsætning til luftborgende sygdomme, hvor symptomerne er tydelige og hvor deres betydning tider er overestimeret, så er betydningen af jordborne sygdomme ofte underestimeret, da der ikke kan ses nogen tydelige symptomer. Når betingelserne er favorable for udvikling af jordborne sygdomme, så kan hele afgrøden gå tabt, hvilket er katastrofalt for afløren. For eksempel vaticilium dalia, en svamp, som gennemtrænger rødderne og angriber det vaskulære væv på en modtagelig plante, og fremprovokere visnede blade, hvilket senere fører til, at hele planten dør. Andre svampepatogener, f.eks. Coletotricum cocodes, kan ødelægge rødderne på de inficerede planter, som så ikke længere kan optage vand og næringsstoffer. Som en konsekvens er plantevæksten reduceret, og udbyttet vil blive reduceret. Skadelige nematoder kan også forårsage tab i udbytte og kvalitet. Nogle nematoder er specialiseret i en afgrøde eller plantefamilien, f.eks. kartoffelsyste nematoder, som kun inficerer kartoffel. Andre nematodearter er polyfage, hvilket betyder, at de inficerer en lang række afgrøder. Rødgallenematoder, nematoder, meloidogyne arter, tilhører denne gruppe og forårsager problemer i et stort antal afgrøder i Europa. Med udfasning af metylbromid, en kraftig kemisk jordfumigant, så har jordborgne svampe og nematoder genvundet betydning. På grund af tab forårsaget af jordborgne patogener, bruges der en del opmærksomhed og kræfter på at inaktivere og eliminere så mange patogener som muligt i jorden, før der plantes en ny afgrøde. For at opnå dette bruges der meget giftige kemiske fumiganter eller damp til jorden. Disse metoder er dog dyre og skadelige over for alle levende organismer i jorden, inklusiv de nyttige mikroorganismer. I årtier har intensivt dyrket landbrug brugt og misbrugt kemiske jorddesinfektionsmidler og herved reduceret alle typer liv i dyrkede jorde, hvilket i høj grad har påvirket den naturlige frugtbarhed i jordene. det er muligt at genskabe liv og sundhed i jord. Adskillige metoder kan bidrage til reetablering eller bevaring af sundhedsniveauet og hjælpe med at undgå og reducere skaden ved angreb for at af jordbårne sygdomme. Nogle af disse metoder promoveres af bedst for soil, såsom kompost og organiske planterester, efterafgrøder og grøngødning, biologisk jorddesinfektion ved anaerobi, ASD og biosolarisation, alt sammen noget, som er klar til anvendelse og tilpasning.